Jamen, det var da meget glædeligt at se. Der er åbenbart nogen, der har fået skaffet penge og har optimisme til at begynde at restaurere det gamle pensionat. Der skal nyt tag på og stillads og det hele. Lige heroppe, der ligger et sted, hvor man forædler roser i det drivhus. Det her, det er fiskervinget. Der boede jo fiskerne. De har ikke udsigt ud til havet, fordi dengang der var havet jo ikke sådan noget dejligt noget. Det var faktisk noget meget farligt og ubehageligt noget med blæst og regn og sådan noget. Så der lagde man ryggen ud til vandet. Det er jo her i vore dage med fritidssamfundet, at man vil have udsigten ud over havet og sådan noget. Det var der ingen grund til at sidde og kigge ud over havet, fordi der var man jo til daglig ude at arbejde. Der var købmænd og det hele. Det er jo en fantastisk idyllisk gade, den her fiskervinget. Den er smal jo, der er dårlig plads til de der forskellige Tamaris og BMW'er og Mercedes'er. Der er jo både fastboende her og selvfølgelig nogen, der har husene som sommerhus. Fordi man kan sagtens bo her med og så arbejde i Odense eller København. Der er jo 3 timer til København. Halv time til Odense. Der er jo fibernet selvfølgelig, er lige lagt ned af det fynske elselskab. Og det er jo bare dejligt. Og det er stadigvæk noget oprindeligt tilbage. Der er stadigvæk fiskerne her, deres, den hvor de tjærer deres garn. Skal lige se, hvad han vil, ham der. Noget med hans cykel. Det stopper vi bare. Jamen, lystsejler. Her har vi opslagstavlen for Dyreborg. Det er sådan et gammelt elm, der er gået ud. Eller elm er det jo. Og der er jo nogen, der har penge til at restaurere de der huse der. Der bor også andre slags mennesker nede. Der er jo sådan en kunstner i den dur. Der er det her den fantastisk hyggelige havn. Og der er jo en, der har en bil der, som ved noget. En Hummer. Og fine spacerer ture rundt langs vandet her. Bjørnø er man jo hurtigt over på med færgen ned fra Forborg. Dejlige huse, der ikke er blevet restaureret, så man kan læse historien.